Hvad lader du nu der? Hvad læser du? Politikens svampebog. Mor, lille nørd. Nej, jeg gider fucking ikke lade være. Hov, det gider jeg simpelthen ikke finde mig i. Det er simpelthen svine. Hvad er en snak med dig? Hvad tænkte du på? Du fik mig ligesom ind på kontoret. Det er ikke nok med det der. Jeg kunne ikke gøre for det. Du kunne have ladet være med at være sådan en super nørd, som du er. Jeg kan ikke gøre for det. Skrid! Det var altså ikke med vilje. Det var ikke med vilje. Prøv lige at se ham der, der plukker midt i græsset. Prøv lige at se ham, der har bolden. Ham der sidder nede på hende den lækreste. Nej, det er han har bolden. Nej.